Hvad er ligheden mellem en stjålen nettovogn og vægttab? Ikke rigtig en skid. Men det, der er vigtigt for vægttab, det er, at du ligger i kalorieunderskud og gør det over en længere periode. Det kan være en super god idé at føre budget over sine kalorier, det man indtager, men også sin daglige aktivitet i form af skridt. Men det vigtigste er altså, at du ligger i kalorieunderskud og gør det over lang tid. Og lad være med at lave content i en indkøbsvogn.